Hej, vi skal snakke om Euklids 9. sætning, som handler om at halvere en vinkel. Jeg har tegnet en vinkel her, vinklen BAC, og det er selvfølgelig vinklen hernede ved A, vi skal halvere. Det gør man på den måde, at man vælger et tilfældigt punkt på linjen AB. Lad os sige der. Der har vi punktet D, og vi skal så have afsat punktet E over på linjen AC herovre, som skal ligge lige så langt væk fra A, som D gør. Det gør vi ved at lige at sige sådan her. Så ved vi, at det sted, hvor de to skærer hinanden, det er der, hvor der er lige langt. Men nu er der lige siden AD og AE, de er lige langt nu. Det skal vi. Det er vigtigt. Så laver vi stregen mellem E og D. Yes. Og så skal vi så have lavet en ligesidet trekant, der er, hvor siden er lige så lang som ED. Det gør vi ved at sætte et centrum og ud til den cirkel og sådan der. Nu vil der i skæringspunkterne enten det der skæringspunkt der er her, eller det skæringspunkt der er her, vil man kunne danne en ligesidet trekant. Jeg vælger bare det skæringspunkt herop, fordi det ser lige pænest ud. Men man kunne i teorien bruge begge dele. Og der har vi så vores ligesidet trekant her, der hedder DEF. Og vinkelhalveringslinjen, den originale vinkellinje, som ligesom var opgaven, det starter fra A og ud til F. Det er den linje, der kører her. Grunden til, at det er vinkelhalveringslinjen, er, at trekanten AEF og trekanten ADF, altså de to trekanter, der ligger her, den her og den her, de er nøjagtigt ens. Hvilket vil sige, at den vinkel og den vinkel er lige store, og så er det der, så må det der være vinkelhalveringslinjen. Ja, tak for den gang.